Skibbidi Bob og velkommen til november. Lad os hoppe straight into it. Vi har købt 2 aktier i denne måned. Den første er Johnson & Johnson. J&J er en kæmpestor virksomhed i sundhedssektoren. Uden at gå rigtigt i dybden med, hvad de faktisk laver, så hvis vi bare kigger på tallene, kan vi nemlig se, at de har øget deres udbytter i 2 og 3 år. Og de har gennemsnitligt øget udbyttet på 5 års sigt med 5,5%. Udover det, så er deres startsudbytteprocent rimelig fair lige nu på 3,2%. Det eneste måske dårlige ved købet af aktien ville være, at man gerne ville købe den endnu billigere. Men ser man ud i fremtiden på over 20 år, så vil de helt klart blive ved med at fortsætte i dette stabile tempo. Ja, det er ikke en bliv hurtig rig aktie, men nærmere en aktie, man putter i porteføljen for at skabe et godt, stabilt fundament. Og det samme gælder også for den næste virksomhed, der er blevet tilføjet til porteføljen. Her har vi nemlig tilføjet PepsiCo. Jeg er selv en Pepsi over Coca-Cola drikker. Men det har sådan set ikke så meget med købet af aktien. Kigger vi nemlig på tallene, så er det meget ens med J&J. Sidste år der er PepsiCo lige gået hen og blevet en dividend king. Derudover har PepsiCo en udbyttevækst på 6,8%, hvilket er lidt bedre end J&J. Og så har PepsiCo også en startsudbytteprocent på 3,3. Så igen endnu en virksomhed, som er med til at skabe en stabil bund i porteføljen, men som samtidig vil vækste deres udbytte i forhåbentlig mange årtier endnu. Det var så de nye positioner, men jeg har også købt mere af Microsoft og Realty Income, hvor Microsoft købte jeg mere af den 31. oktober, og købte mere Realty Income den 12. november. Hopper vi ind og kigger på vores samlede værdi af vores portefølje, så kan vi se, at vi er på omkring 195.000, og vi er oppe over 10%. Og man kan også se på grafen, at op til valget i USA faldt vores aktier faktisk meget. Men efter valget, så har aktierne fået medvind igen. Og her er vores positioner lige nu. Vær velkommen til at pause for at se tallene nærmere. Kort sagt, Visa har klaret sig bedst. Microsoft klarer sig også meget fornuftigt. Det er også disse 2 aktier, som jeg forventer vækster både kursmæssigt højst og deres udbytter højst. PepsiCo og Johnson & Johnson er mere vores store, stabile aktier, som på lang sigt ikke ligefrem skal gøre sig rige, men vil sørge for, at i hårde tider, både i verden og aktiemarkedet, så kan man stadig forvente, at de vil tjene penge og betale os udbytte. Realty Income er tæt på det samme som PepsiCo og Johnson & Johnson. Men vi har den primært med for det månedlige udbytte. Både for at vi har noget at snakke om hver måned i månedopdateringen, men også for motivationen ud over det. Hvis jeg i fremtiden ikke formår at finde virksomheder, som kan betale mig udbytte til alle 12 måneder i året, så har jeg stadig Realty til at sørge for, at jeg har en indtægt i den måned. Kigger vi så på udbyttet for november, her der kan vi se, at vi har fået 186 kroner, hvoraf igen alle pengene er fra Realty. Men kigger vi fremad, så kan vi se, at i december, så får vi faktisk udbytte fra både Realty, Johnson & Johnson, Microsoft, og så får vi faktisk også fra Visa, som jeg ikke lige ved, hvorfor ikke er på listen. Men det ender ud i omkring 500 i december. Derudover kigger vi lige på januar hurtigt. Kan vi også se, at vi får udbytte fra PepsiCo. Man begynder lige så stille at kunne fornemme den her dividend snowball. Der er stadig lang vej op til at kunne leve af udbytterne. Men realistisk set, når porteføljen her har været i gang i et års tid til sommer, vil porteføljen udbetale nok i udbytter til at det realistisk set kunne dække en hel månedsløn. Og måske endda allerede et år efter det, vil det kunne dække 2 måneders løn. Det er selvfølgelig ikke meningen endnu. Alt udbyttet bliver geninvesteret i hvert fald 15 år endnu, hvor udbytterne forhåbentlig vokser så meget højere, end hvad jeg har brug for. Og at udbytterne så vokser endnu videre, så meget mere, end jeg overhovedet ville kunne nå at bruge dem. Men det var alt for denne månedsopdatering. Skip it up eventuelt. Se en anden af mine videoer på skærmen nu.